så er vi på Mikkelskovs Allé nummer 11 igen, hvor vi har holdt sommerferie på en bestemt måde i år, hvor vi har knoklet og ikke engang fået tid til at lave film. Vi har fået sat hegn op i går, og det kommer til at se sådan her ud det næste lille års tid, fordi at det er trykimprægneret, så man ikke males. Men det sidder relativt lige, selvom det tog sin tid. Herinde bagved, der har vi fået sået græs. Det er ikke rigtig kommet op endnu, det er kun en uges tid siden. Ja, og så er brostenene blevet lagt færdigt herinde i hullerne. Op ad muren, der kommer jo til at stå roser. Herinde er haven også færdig. Højbedene er muret op, og der er ikke så mange planter endnu, men de store ting er her. For eksempel her en hortensia, og her ved siden af en ske, som vi forventer bliver til meget. Så længere nede, der har vi en opsamlet taks, og herover har vi en japansk løn, og en dværgmistel, og en fisker. Og der kommer til at være roser og andre starter hele vejen, selvfølgelig også. Heroppe, hvor billedet bliver taget fra, er den ene terrasse, og man kan se ned igennem bedet ned til den anden terrasse, hvor den hvide stol står. Og herude midt på er der også lige sået græs, så der kommer græsplæne. Her er det en højbed til. Her er der en åkandemagnol, som blomstrer lidt senere end alle de andre, men til gengæld dufter. Og her er der et træ, som jeg er meget glad for. Det hedder Nothofagus, som er lidt pletter i luften. Det kan godt blive meget højt, men det er meget let. Her er der plantet roser og clematis op af gæstehylden. Det er en rose, der hedder Eden Rose, og en clematis, der hedder Duchess of Edinburgh, tror jeg. Herover i det sidste højbed, der er blåregn og clematis og et træ, der hedder trompetkrone. Og ellers så er der ikke sket så meget andet her, end belægningerne er færdige, og ja, vi er nærmest klar til, at det bliver forår. Nu skal vi indenfor, og når man går indenfor i det her hus, så skal man tage denne her af, fordi ellers så får man ballade med Kim. Kim kunne nemlig vaske gulv i dag. Nej, jeg var lige ved at tage min klipklapper på, det må jeg heller ikke. Herinde i stuen er vi nået så langt, at der er lavet gulv færdigt. Lofterne er etableret, men vi er til gengæld gået lidt i stå på grund af, at vi har fundet fugt i den nederste del af nogle af væggene, som formentlig er grundfugt, fordi at huset trækker vand op fra neden. Så det er en ejerskifteforsikringssag, som vi venter på. Det var alt, hvad vi har nået, og der går nok et stykke tid, inden vi laver en video til, fordi nu skal vi til at starte med at arbejde, og vi skal have lidt pause. Det var alt. Hej.